Og velkommen til Altid Op News. I dag skal vi jo ud og se på sport. Og vores sports, hvad kan man sige, udsendte. Det er faktisk hende, der selv udøver sport i dag. Så nu kommer jeg ud til Sporty Lulu ude på Altid Op Stadion. Og tak for det indslag til dig, Sporty Lulu. Og så du måske lagde mærke til, så du, at Skidtmads ramte rundt i baggrunden. Og han er selvfølgelig også ude på Altynderup Stadion. Så her får du en reportage fra Skidtmads. Ja. Skidtmads her. Og i dag, der har vi som om sport. Ja, og det er jo et utroligt spændende fænomen med fodboldkamp og... ja... men vi skal også tale om, hvor irriterende det er, når folk siger, jeg synes FCK er det bedste hold i verden. Og folk så bagefter siger, nej, det er Ronaldo. Det giver ikke helt mening. Ja. Og der er jo håndbold og andre flyvende projektiler og den slags i enhver slags sport. Så derfor er det også rigtig farligt. Og det er derfor, Christian ser ud, som han gør. Han har spillet for meget håndbold. Og rundbold. Og basket. Tilbage til studiet. Og tak for det indslag til dig, Skidtmads. Nu skal vi videre til vejret med Danmark. I dag bliver det overskyet på Langeland. Og tak for det med vejret Danmark. Som du kunne se, da vi lavede en intro i dag, eller da introen kom i dag, så var der en ny intro. Så der er simpelthen kommet en ny intro på Altynderup News. Det er vi rigtig glade for. Og det var simpelthen det, vi havde for i dag. Så vi siger tak til dig, og tak fordi du så med.